Så er der ikke det egne. Baby, må jeg se dig? Hvordan smager chilien? Det kan sige, det er Claus, det der. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg har aldrig prøvet det helt før. Har du ikke slugt den nu, Heine? Jeg fik ikke engang hiccups. Hvad? Jeg fik ikke det hiccups der. Det er kraftigt. Helt vildt. Ikke for øjnene, kom til at svige. Okay. Baby. Ja, tag du med. Jeg tror, de synes, Camilla. Hvad er det, tuder? Baby. Er han god, Heine? Skal du kaste op, eller hvad? Er det ikke blevet lidt bedre? Nej. Det går lang tid, tro, men jeg sad en halv time ude i et bad, for det blev bedre. Det er sygt lang tid. Hvorfor får I så en rundt? Jeg kan ikke... Det er fordi, man bliver så rastløs af det, mor. Nej, du er ikke så rød i hovedet mere, Velmina. De er ikke blevet bedre. Ej, hvor klart dig.